Under selvbetjening på vores hjemmeside finder du punktet Rapporter og adviseringer. En rapport viser statistikken over dit forbrug den seneste uge, måned eller år. Har du tidligere brugt et aflæsningsskema, kan denne rapport erstatte det. Du modtager en mail med rapporten. For at oprette en rapport, skal du klikke ind på menupunktet i venstre side, Rapporter og adviseringer. Scroll ned til Rapporter og klik på knappen Opret ny rapport. Her kan du se de målere, der er tilknyttet Vestforsyning. Vælg den måler, du ønsker en rapport på. Du kan få tilsendt en uge, måneds eller års rapport. Vælg den rapport, du ønsker. Klik på Gem. Du har nu oprettet en rapport, der bliver tilsendt en gang om året på din varmemåler.